hedder Morten Meibøl, ansat i Næstved Kommune i ejendomssektionen og har hele kommunen som arbejdsområde. Jeg hedder Carsten Olsen og er ansat på EUC Sjælland i driftafdelingen, hvor jeg har ansvaret for varme og ventilation, og det er Næstved, Haslev og Køge. Jeg fik en mail, hvor det stod i afholdelsen af kursus her. Jeg tror faktisk, jeg hørte om det i et radioindslag på et tidspunkt første gang. Og så gik jeg ind på SELFs hjemmeside, og så undersøgte jeg det, og så blev jeg skrevet op og fik besked, da det startede. Jamen, jeg havde nogle forventninger til at få nogle værktøjer til at kunne vejlede både slutbrugerne og bevilgende myndigheder. Sådan, så de kunne se, hvad der var for nogle projekter, de gik ind i. Jeg havde selvfølgelig forventninger om at lære noget om noget projekt, og det her med adfærds var jeg meget interesseret i, for det havde jeg arbejdet med før, uden sådan en stor succes. Så det var egentlig der, det startede. Jamen, jeg vil jo bruge den, som jeg hele tiden har gjort, hvad han har sagt, beskrive projekterne grundigt og forståeligt. Jamen, nu vil jeg især bruge det projekt, som jeg arbejder med her, arbejde videre med det, og noget, der ligger tæt op ad det. Det er helt klart, det vil jeg. Ja, det vil jeg. Jamen, det vil jeg, fordi det er jo, dels så er det jo inspirerende at høre, hvordan andre arbejder med projekterne. Og så er det jo egentlig også meget rart lige at selv blive skubbet lidt i retning af nogle bestemte løsningsmodeller. Ja, det er helt klart. Det er også altid interessant at høre fra andre mennesker. Så det vil jeg.